Galilea er navnet på det nordlige Israel. Vi skal i dag en tur op i Golanhøjderne. Men vi begynder på et sted, der hedder Jordanit. Det ligger, hvor Jordanfloden løber fra Genesarets sø mod det døde hav. Man mener, at Jesus blev døbt længere ned af floden. Men det kunne også være her. Derfor har man indrettet et dåbsted, hvor kristne valfarter til fra hele verden for at blive døbt i hvide kitler af en præst, der også er iført en hvid kittel. Det er også et sted, der tiltrækker mange turister, og kameraerne bliver flittigt brugt. Her i floden, så renede Israels folk sig, inden man indtog Jeriko. Nu fortsætter turen op langs østsiden af Genesarets sø, til Golanhøjderne. Mange steder stod der skilte med advarsel mod miner. Det er noget, som siger, når man kigger på, hvor det blev lavet, så er det fantastisk. Vi besøger først en mindelund, for de der faldt under Seksdageskrigen i 1967. Golanhøjderne var oprindeligt en del af Jordan. Men under Seksdageskrigen besatte Israel området, der er på 1150 kvadratkilometer. Siden er der bygget mange israelske bosættelser i området. Som vi nu kommer til at køre skønt. Vi stoppede ved Sarat River Waterfall. Vi kørte videre op i Golanhøjderne til Banias, hvor vi besøgte en smuk naturpark ved foden af Hermonbjergene. Vi så, hvordan vandet strømmede ud fra et hul i bjergsiden. Det er fra Banias området, Jordanfloden har sin udspring. Foran hullet sås resterne af et græsk tempel, som Alexander den Store opførte i år 332 f.Kr. Det hed Pan-templet, til ære for naturguden Pan. Næste dag kørte vi en tur rundt om Genesarets sø. Vi startede med at se en ottekantet græsk ortodoks kirke, der lå på toppen af saligprisningernes bjerg, hvor Jesus holdt sin berømte bjergprædiken. I år 2000 holdt pave Johannes den anden en messe her. Thank you.
Flere steder i haven er der indrettet små pladser med bænke, hvor man kan bede eller holde andagt. Et af stederne holdt vi en morgenandagt. I Tatka var vi inde i en kirke, der skulle ligge på det sted, hvor Jesus skaffede fisk og brød til 5.000 mennesker. I gulvet er der en mosaik med to fisk med en brødkurv imellem, der skal vise begivenheden. Til sidst besøgte vi den kibbutz, der lå ikke langt fra det kibbutzhotel, vi boede på. Det var interessant at se, hvordan livet på en kibbutz leves i dag. Vi slutter turen af med en skøn sejltur på Genesaret Sø. Ja, så har vi fødselaren og hendes mænd, der sejler på Genesaret Sø. Så er vi landet på den anden side af søen.